Tak. Jeg tager et billede af dig i stedet for. Jeg skal nok lige have nogle af de billeder der. Nu gider jeg ikke lige tage dem. Ej, prøv at se vandet der. Ej, hvor er det vildt. Jeg tror bare ikke, man kan fange det rigtigt. Overhovedet ikke. Det bliver sådan noget... Nu holder du fast.